Og jeg lukker døren helt. Sådan. Okay, prøv igen. Jeg fik... En gang til. Altså, hvad fik jeg tingene? Baglandet. Den er i gang. Den er i gang. Ja, den er startet. Ja, prøv at tage armene lidt længere ud. Sådan der. Nej. Perfekt. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Der er gået 30 sekunder nu. Skal du gøre det i et helt minut? 40. 45. Nu syrer det godt, ikke? 50, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Nu må du godt rejse dig op. 1 minut og 5. Så, nu skal der være.